Når I så har bakket ind her med jeres trailer, så kører I forlængs ud. Det er praktisk. Og så tager I og kører igennem slusen der. Og igen ved I godt, hvad vej I skal. Så må vi se, hvordan det går. Når jeg nu siger, kør, så kører du. Kør! Bil nummer 5, Bjarne Schmidt, 25197. Bil nummer 6, Gunnar Eriksen, 40735. Og bil nummer 7, Børge Møller, 45685. I de tider her er der alle steder lagt tid ind for straf. Jeg skal... Altså lige nok 2 sekunders forskel. Hurtigste omgang blev kørt i anden gennemløb 2:12:88. Og sammenlagt gav det en køretid på 5:09:94. Og den kørte Torben Fasterholt. Og Torben, du har dermed jo kvalificeret dig til finalen den 14. kl. 13 på Padborg Park. Jeg skal lige sige, at der er indlagt glatbanen. Så det bliver sjovt at køre stærkt på den.